Efter kort ventetid. Eller, det vil så sige 2,5 år, men okay. Vender serien endelig tilbage. Krause, Opinji, JK, FIFA Mads. Og Osborns. Tilsammen udgør de Discord FC, Danmarks absolut flinkeste. Fuck you, Opinji. Danmarks absolut sjoveste. Suck a dick, suck a dick, suck a motherfucking dick. Suck a dick, suck a huge and small dick. Og Danmarks absolut bedste. Jo, kom nu, Emma. Yes. Okay, ja, kom. Sådan nu. Insert music, please. This is it. Oh, my God. This is over. Yeah. Ja, det er så chance. Det er nu. Det er dårligt, det her. Så er der endnu en bot, der smider den væk. Vores spiller kan jo ikke aflevere for 70. minutter. Det er jo sygt. Okay, måske ikke helt alligevel. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Men i hvert fald, jeg præsenterer hermed YouTuber Pro Clubs. Så jeg klapper, vi klapper. Det vil jeg gerne. Okay, og det bliver på, jeg siger 1, okay. Jeg lykke med at redigere det her. Jeg siger, fuck you. Sorry. JK, vil du redigere den, fam? Nej, fuck you. Nej, så bliver den også shit. Så det fair nok. Okay, jeg siger 1, 2, 3, og så er det på nu. Okay? 1, 2, 3, nu. Opinji 94. Er det din alder eller sådan noget, Opinji? Ja, sjovt. Det er his arm, Benji, jeg kan. Den er aften. 2,000 years later. Vi er klar, eller jeg er klar også. Jeg er også klar. Men så er vi alle sammen klar. Vi er alle sammen klar. Ja. Holy shit, vi alle sammen er klar. Hvem sagde, at vi ikke ville være klar inden halv? Sige. Det gjorde Matt. Hvorfor sagde Matt det? Fordi du ikke var inden klokken 9. Okay, jeg går ind, jeg åbner Discord klokken 9 på slaget og skriver til jer, hey, jeg skal have noget at drikke. Du skrev 21.01. JK. Det står... Kan vi ikke bare søge? Sorry. Første pro-klubs i 2020, mand. Vi taber. Okay, kom. Tiggy, syg! Hvad mener du? Matt, jeg var så fri, hvis du havde stykket mig der. Fuck you. Ej, det var du så ikke. Du stod lige oven af en tyk, mand. Nej, så Pinchy, det er godt gennempræst, det der. Kom nu, Pinchy. Kom nu. Pinchy, han ser lille og sød. Tak. Også hjælp. Kom nu. Det går ikke galt, det her gør det ikke? Ja, nej. Okay. Går du, Pinji? Ja, det var ikke muligt. Kæft, mand. Man kan godt se, at Pinji er i gang med sin sidste kapitel i karrieren. Som 25-årig. Nej. Jo, hvor er det smukt. Ej, hvad er det igen? That's where it goes wrong, man. Hey, jeg prøver at spille med Rancho, men ja, præcis. Hvem er det, der gør mig at dræbe en Capri-Sun? Det er sådan en booster. En booster? Masura? Masura, ja. Jeg er selvfølgelig. Ej, okay. Det er fordi, hvis man bruger sådan en sura, så skader det ikke tæerne. Lige så meget. Ja, okay, skal godt. Og så er sådan nogle metalsura oven i købet, så det skader ikke miljøet. Nice, man. Greta Thunberg er det hele, mand. Simon og Pumba? Sure. Okay. Det var måske ikke det, jeg sagde. Det var ikke det, jeg sagde, men... Kom nu. Hvad? Hvad? Jeg kaldte væk! Hvorfor kaldte du på den? Jeg kaldte ikke! Stop med at spænde kus. Selv kaldte den. Vi går lige og tænker mig bare bagefter, Mørns. Og vi kan se, vi har dommeren her. Han tager fløjten i munden. Hvad fløjter han for? Han fløjter for et varetjek. Løber over til sin skærm her og tjekker om... Om der, hvor bliver dommeren af? Hvor har vi ham? Og der har vi ham jo. Det
fede fucking svin. Men imens vi venter på, at herr Tyksak, han er kommet over til sin skærm om cirka en 40 års tid, så har vi lidt pauseunderholdning til jer alle sammen. Kom nu. I dag har vi altså denne søde hamster, der står og danser. Han danser med en plastikflaske. Hvor er det fedt, hvor er det fedt at se. Åh, han tabte den. Han tabte den. Og han fik den op igen. Vi kører igen. Kom. Og han tabte den igen. Den kommer der. Han kommer op igen. Han får den op igen. Ja, vi kører igen. Der er party hele dagen lang. Skud ud til Man Like Hamster. Og kan vide, om dommeren er kommet over til sin skærm nu. Og der kan vi med tanden bare se, det lykkedes ham sgu at komme over til skærmen. Hvem skulle have troet? Han kigger meget intensivt på den, må jeg godt nok sige. Står og tager lidt til sig, og tager altså fløjten i munden. Fløjter der, og beslutningen ender altså med at blive, at Mørns er en kønt. Mørns bliver, ja. Bare lige for de andre væk. Åh, det var en boldkontrol. Ja, okay. Ja, hey, og støtte takling også. Så. Kom nu. Nej. Ja, jeg havde ikke set. Jeg trykkede, jeg havde ikke set, at han havde flyttet keeperen. Jamen, det er fint. Ja, jeg er klar. Ja, så klar. Vent og se på Pidgey. Oh my god, okay. Ej! Okay, bare blæ. Oh my god. Åh nej, nu tror jeg, Pidgey er god, så gør vi næste 20 gange, man bare skal. Nu kan du bare lægge op til mig selv. Ja, jeg havde kunnet blive pro-klops. Det gør med angreb længere, fordi jeg er træt. Altså, ja, min spiller er helt nød. Altså, hvis Bing har spillet den her time. Yes, same. Hvorfor var det lige ham, der fik den? Ja, vi tager det. Nå, kom så, Pidgey. Nej, here we go. Okay, fair nok. Jeg tror, den dækker mig for mig op. Nej, det gør jeg ikke. Sådan nu. Jiggy! Nej! Jeg prøver. Åh, var det den, du lavede? Ikke det der. Okay, det er sådan en dab. Ja, det er fandme næsten en dab. Okay, med det mål, så er det okay. Okay, fair nok. Åh. Jeg har den. Okay, det er så, jeg blev flækket. Det gjorde jeg jo, Pindy. Nå, okay. Altså, er det her, ja? Nej. Oh. Okay. Du er sikkert nice. Mønster, kan jeg læse det. Okay. Nej, hvad er det? Så nej, hvad er det? Hvad er det? Let's go. Og så inden i 60. minut, det kunne ikke være bedre. Oh my god. Alle de her år, der er ikke noget, der har ændret sig. Kip. Så, det virker. Så, kom nu. Yeah. Eventually. Hey, man, kom nu, man. Har Møns karantæne? Ærlig fokus nu. Husk, det er en ny kamp. Hvad kæmper vi for? Toast. Uafgjort helst. Så vi får ikke toast? Åh, oh, det kunne jeg godt spise. Jeg vil gerne have en toast. En toast. Jeg kunne også godt få en toast. Uff. Stærkt, man. Lige der igen. Ja. Jeg har også sejtfældet, men det er stærkt. Oh, det går godt. Det går godt. Hvorfor midt på? Godt spillet. Mm. Godt spillet. Tak, Pindy. Jeg skal rose dem rent faktisk gøre noget ordentligt, men altså, det er mest fint, det sker. Også fordi det så sjældent sker, at man kan lige sikkert gøre det, når det er. Det var sgu det, han lige sagde. Hvad? Sorry, det var det, han sagde. Du lavede lige Pindy's joke. Ikke op sig. Kick. Du er så fucking gay. Jamen, man kan hver gang jeg skyder, så godt lige på. Jeg giver dig to gyldne chancer. Gyldne. Jamen, så jeg tror ikke, jeg er lykkelig skærmen. Jamen, kom. Ja, nu skruer han sikkert. Jeg vidste det, jeg er fucking vidste. Hey, Mads, den her den går ud til dig. Kan du komme med? Åh, der er du, Benji. Jeg er klar. Nej, det var ikke. Jeg troede, du havde bolden der. Nej, det var sjovt. Det stod han godt. Tak, Jake. Åh, fint, Jake. Nice, Jake. Du er fucking god. Sølge for det. Sølge det der. Nu! Åh! Yeah! Nej! Vi kommer! Du er faktisk fucking god, mand. Kom nu. Jamen, det er stærkt, det her. Ej, hvor er det lækkert spil. Altså, skyd nu bare. Ej, hvor er... Han brænder, jeg vidste det. Oh my god, jeg vidste det. Har du sidst dit forsvar, Klaus? Hvad? Ej, hvad har du sidst dit forsvar? Fuck you, Penny. Hvad? Ha! Got him! Hej alle sammen, og velkommen til en ny omgang Foot Draft. Det er godt, Cross, det er din. Kan du cross? Cross! Oh my god, Cross. Jeg trykker, jeg sidder lidt og fucking spammer. Træk han, oh my god. Spurg det ikke. Okay, tænk ind. Sidste gang jeg tog podcast med dig.
Nej, just kidding, jeg bruger for penge. Hvad sker der, når man ikke får sådan en rating på 8 for at bare stå de rigtige steder dengang? Godt nok. Okay, nice, man. Get it out! Det er nu, Kraus. Kraus! Kraus! God. Jeg kan ikke spørge. Før dig, hvis jeg dyr. Det er før dig. Honestly, okay, hvad måske jeg gør? Score. Jeg magter det ikke. Nej. Ja, jeg tror. Oh my god. Nej. Yes. Derfor jeg ikke spiller til dig. Yes. Yes. What the fuck? Ej, ja, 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 altså. Kraus er bare tilbage. Nice girls. Oh, nice. Oh, come on, man. Efter alt dit hårde arbejde. Ja. Det er nu. Så er det Kraus. Nå, straffe! Ja. Kom nu. Kom så, Benji. Kom, Benji. Vis, du har rutinen. I midten. Jeg kan lide det. The memes. A few moments later. Så. Oh. Oh. Come on. Okay. Kick off. Okay. Hmm. Nej, bare roligt. Nej, du kan ikke, du kan ikke sige nej, nej, så det ikke er sket. Det kan det. Det kan det fungere. Ej, hvad laver han? Hvad laver han? Gik fuld på Staffel. Nå, den troede jeg fik. Ja, fik jeg ikke. Oh, Benji, hvorfor snart? Ja, jeg troede jeg fik den, hvad mener du? Lav sejt, lav sejt. Nå, men jeg prøver at spille bag ham i stedet, for nu når jeg prøver at løbe i dybden alligevel. Du skal time den nu, Benji, for faktisk. Det kan jeg ikke. Nej, okay, det kan jeg godt se. Det er elendig fodbold, det her. Kom nu! Hvad? Kom nu, Mans! Kom nu, Mans! I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. Afslutter okay. Vi altså i næste kamp. Vi afslutter. Okay, vi afslutter. Jeg skal ind og kende Max. Okay. Okay. Fair. Suck a dick, suck a dick, suck a motherfucking dick. Suck a dick, suck a huge and small dick.